Her vil vi kort præsentere forest-plottet sådan i sig selv. Hvordan er det egentlig bygget op? Og vi vil gerne tage udgangspunkt i måske den mest optimale måde, et forest-plot er præsenteret på, nemlig det, som Cochrane Collaboration har udviklet igennem de sidste mere end 20 år på, hvordan skal sådan et forest-plot se ud. Og forest-plottet, det er simpelthen resultatet af meta-analysen. Her har vi et eksempel. Vi har jo set på det i en tidligere podcast, hvor vi har ældre, som har problemer med balancen. Vi ser på, om styrketræning i forhold til kontrol, om det kan have en effekt på, hvor længe man kan stå med åbne øjne. Så lad os prøve at se på, hvad det er, vi får for oplysninger i denne her. Det første, vi får at vide, det er sådan set overskriften, og det er lavet sådan fra Cochranes side, at man faktisk får så mange informationer fra forestplottet, så man kan simpelthen trække det ud fra et Cochrane Review, og så vil man have de nødvendige informationer til at forholde sig til den. Så her får vi faktisk at vide, at det er analyse 2.2. Det er en sammenligning mellem styrketræning og kontrol. Effektmålet er single leg stance, time, eyes open. Altså det vil sige, at de har øjnene åbne, når de står på et ben. Og at de har ovenikøbet været så venlige at fortælle os, at jo længere tid man kan stå, altså jo højere værdi man får, desto bedre balance får man. Så får vi at vide, at det er en del af et review. Det gør de her op i den øverste der. Exercise for improving balance in older people. Og så gentager de sådan set det, der står i overskriften der. Så her ved vi, hvilken kontekst vi ved, hvem er det, det drejer sig om, hvad er det for et review, det her forest plot er en del af. Det næste, hvis vi tager helt hen til venstre og kigger, der får vi at vide, hvad er det faktisk for studier, der indgår her. Og den klassiske måde at præsentere et studie på, er simpelthen at have førsteforfatterens efternavn, og så årstallet for, hvornår at studiet blev publiceret. Så vi får bare at vide, at det er det her studie, eller den her delstudie, som der er tale om, og vi kan se her fire studier, to fra 97, en fra 95 og en fra 96. Så får vi at vide, i forhold til de her fire studier, så får vi at vide, hvor mange personer indgår i undersøgelsen. Hvad var den gennemsnitlige, altså denne her mean SD, hvad var den gennemsnitlige effekt i træningsgruppen? Og i det her så tilfælde her er det så sekunder. Den gennemsnitlige effekt er 2 sekunder, men der er en vis standarddeviation på det tal. På de 2 sekunder, der er altså en stor variation i, hvor meget nogen er faktisk dårligere til det. Så den er helt op på 7. Hvis man ser i kontrolgruppen, så har vi 29 det her studie, og der er den gennemsnitlige effekt kun 1. Og man kan allerede nu fornemme, at der er måske ikke den store gevinst af det her studie. Hvorimod, hvis man kigger på studiet nedenunder, så kan I se, at der er 37 personer med. Der er den træningsgruppen står i 39,1 sekund i gennemsnit, med en relativt stor standarddeviation på 22,8. Og så er der 44 i kontrolgruppen, som ikke står 39 sekunder, men kun står 22,5 sekunder. Og stadigvæk med den store variation. Hvis vi så kigger helt over her over til højre, så kan vi se 2 vigtige informationer. Vi kan dels se det, der står under weight, altså et procentsats, hvor meget betydning eller hvor meget vægt bliver det, der er lagt på det, har det enkelte studies indflydelse på det samlede effekt. Hvor meget vægt vejer det enkelte studie i den samlede effekt på hele metaanalysen. Og vi kan se, at det første studie er 30,1%, og det andet har 13,3%. Så på trods af, at det andet studie så ud til at have en bedre effekt, så får den ikke så meget vægt som det første studie. Det, der bestemmer, hvor meget vægt det er, som vi allerede har talt om i en tidligere podcast, det er jo 2 faktorer, nemlig hvor mange der er med, og hvordan er standarddeviationen. Og vi kunne se, at faktisk
var det en noget større standarddeviation i nummer 2 studie, hvor den er op over 22, hvorimod den er kun 7 og 8 i det første studie, så derfor kommer den til at veje mere end det andet. Men det vi så får at vide helt ud til højre, det er, hvad er den gennemsnitlige forskel på kontrol- og interventionsgruppen. Og vi får at vide, at den er 1 sekund i Buchners studie der fra 97, og den har et konfidensinterval, der går fra minus 3, det vil sige, at nogen faktisk får det dårligere at lave styrketræning, og helt op til 5 sekunder, det vil sige, at nogen rent faktisk har en god effekt. Og så fremdeles dernedad. Herinde i midten, der har vi så resultaterne illustreret i en figur. Og det vil sige, at allerede nu kan I se det geniale ved forestplottet. Jeg synes, det er en meget smukt præsentation, meget smukt tabel og figurer koblet sammen, sådan at man faktisk meget hurtigt både kan forholde sig kritisk til resultatet, og man får alle de nødvendige oplysninger. Det er fidusen i det. Det, I kan se her, det er, at her har vi altså en mean difference, vi er på en kontinuerlig skala, og derfor så har vi stregen, der går den lodrette streg der, den er 0 i det her tilfælde, som udtryk for, at hvis man krydser 0, så er der ikke nogen signifikant effekt. Det vil sige, at der er i mange tilfælde patienter, som faktisk får det dårligere at få interventionen, og i mange tilfælde er patienter, der får det bedre at få interventionen. Så det kan være hip som hap, 50-50, vi ved det ikke. Men vi kan se det tydeligt, så de tal, som vi kunne se her på 1, vi kan se, at 1-tallet her faktisk ligger meget tæt på 0-stregen her, og der er et konfidensinterval, der krydser. Hvorimod, hvis vi tager den næste, så kan vi se, at pludselig så er vi langt ude til højre, og vi kan se hernede, at det favoriserer træningsgruppen, hvis du er til højre for stregen, men til gengæld har du også en meget stor variation. Og læg mærke til, at i det første studie, som havde en vægt på 30%, der har du en meget stor grøn firkant. Hvorimod, hvis du kigger på det andet, så har du en lille firkant. Så det vil sige, at firkantens størrelse der indikerer, hvor meget vægt det enkelte studie har i forhold til den samlede effekt, vi kigger på. Og så kommer til sidst det, som er hele kluet, nemlig, hvad er resultatet af vores meta-analyse? Og der får vi både at vide, hvad er det samlede estimat, det som vi har her, og det er klart, at der er en vægt på 100%, fordi at alle studierne er lagt sammen. Og vi har det samlede konfidensinterval fra minus 0,52 til plus 8,28. Men man kan allerede se her, at det er sandsynligvis ikke signifikant. Eller det er ikke signifikant, for den går fra minus 0,5 og op til 8,28. Og det får vi faktisk også at vide, hvis I kigger ned i det nederste hjørne her, hvor I har en test for overall effekt, set er lige med 1,73, og der får vi at vide, at p er altså 0,08, og det vil sige, at den er ikke signifikant. Vi vil gerne have haft en p-værdi under 0,05. Sidst, men ikke mindst, så får vi heterogeniteten at vide. Vi får at vide her, at vi har en tau square på 12,32, Vi får at vide, at der er en key anden på 8,87, og vi har kun 3 frihedsgrader, degree of freedom. Og vi får at vide, at p-værdien er 0,03, det vil sige sandsynligheden for, at den variation mellem studierne her er opstået ved en tilfældighed, er så stor, så vi ikke tror, det er tilfældigt. Der må være noget andet. Og så har vi en i anden, en i-square på 66%, som udtryk for, at vi ikke kan være helt sikre på det resultat, vi nu har her på 3,88. Så et forest plot er en meget smuk, meget overskuelig præsentation af resultatet, og ikke mindst forudsætningerne for resultatet, hvilket gør forest plottet til et meget unikt præsentation af et resultat i en videnskabelig artikel.